Ja, hej med jer alle sammen. Jeg kommer til at linke til en artikel nede i beskrivelsesboksen, som I selv kan klikke ind på og læse nøje igennem, for der er masser af dokumentation og oplysninger. Igen en skræmmende oplysning, som historiebøgerne altså ikke fortæller om, som der ikke er beretninger om i forhold til dengang, da sejrherrerne, hvad skal vi sige, da USSR, da USA og Storbritannien, de bombede Dresden, altså den østtyske by. Dresden havde i 1944, eller før sommeren 1944, havde de altså 650.000 indbyggere. I dag har de stadigvæk kun 450.000 indbyggere. Hvor er de 200.000 borgere, østtyske borgere, hvor er de forsvundet hen? Hvor er de? For de kan jo ikke alle sammen være bombet i stykker. Jeg ved godt, at Dresden og deres kæmpe store Frauenkirchen, deres kæmpe store katedral dernede, den lå i ruiner, og det gjorde den også under det østtyske regime, dengang da Østtyskland blev en stat, fordi man jo ikke regnede religionen for noget som helst. Så der lod man ruinerne ligge på pladsen. Men hvor er de borgere henne? Jeg linker til artiklen. I kan selv læse den. Jeg synes, det er gruopvækkende, og jeg synes, det er så uhyggeligt. Og det er bare en af de mange, mange ting sammen med child trafficking og så mange overgreb, der foregår mod vores ældre og unge mennesker, som vi simpelthen skal have standset én gang for alle. Det håber jeg, I vil være med til sammen med mig for at bevare friheden og retfærdigheden og vores demokrati, som må og skal bestå. Det mener jeg i hvert fald.